godt være, at jeg ikke skal lægge den her video op. Jeg får bare super hakker, super smadret. Det er jo super fucking irriterende. Det må være et eller andet med at være en lille smule mere afventende. Jeg ser, om man kan formulere en eller anden plan. Nå, den formulerer sig selv. Så skal han tænke. Altid. Så du fører på tid, bum, og på materiale, bum, og så laver vi en god gammel hak her. Yes. Hak, hak, hak. Skak. Hak, hak, hak. Skak. Bum. Og skak. Og skak med alt. Endelig! Endelig! Okay, prøver vi Greenfield, hvis jeg får lov til det. Nej. Det ser ud som om, at jeg måske skal prøve at overraske ham ved, at okay, herover. Er han bare snuppet den? Nej, dog ikke. Okay, så vi skal have lavet noget modangreb her. Prøv at snuppe den der løber der. Okay, så prøver vi at snuppe den der løber der. Hører på tid igen. Spidigt. Okay, så prøver vi at break i midten. Fik vi ikke lov til. Vi vil have et break i midten. Det ser rimelig gunstigt ud. Så prøver vi at slå der. Det vil han ikke være med til. Prøver vi at skubbe den her væk. Hvad med at prøve at spille her? Bum. Bum. Vender vi skulle lige en brik mere. Ej, endelig vågne en lille smule op. Splat. Okay. Prøver vi at koordinere et angreb. Prøver at hakke noget i stykker her. Hvad er han i gang med der? Det ved vi ikke. Kan han er i gang med? Eller noget? Eller? Okay. Så kan vi måske... Jeg vinder igen! Endelig! Okay, nu er han begyndt at spille nogle mere almindelige systemer. Er det så godt eller dårligt for mig? Jeg har spillet... Det var modangreb... Okay. Det var fuldstændig åndssvagt, det der. Okay, så et eller andet. Angriber dronningen, koordineret angreb der. Something, så spiller han vel. Jeg ved ikke, hvad han spiller. Han bruger tid. Skak. Nå. What? Skak. Slår. Nu er han da gået helt kold. Jeg tror bare, vi slår der. Gør det nemt for os selv.
Skak. Så det ikke, slår vi vel. Måske bare der eller et eller andet. Så der han beskytter. Okay, han vil vinde på tid, det er det han vil. Okay. Det skal han ikke have lov til. Jeg spiller skak her næste gang. Skak. Og skak. Nej, ikke der. Derhen. Skak. Skak. Nej, det var så ikke skak. Men jeg vandt. Haha. Udmærket. Jeg skal nok i virkeligheden lade være med at spille alt det her sicilianske pis, fordi det er for nemt at regne ud af, at jeg ikke rokerer queenside. Nå, prøv at lave et eller andet standard hakket i hak her. Og så prøver vi bare at lade være med at rokere måske. Ah, det gider jeg ikke at spille tid på det der, det var da rimelig nederen. Så vi skal have åbnet op for det her angreb, før at jeg bliver totalt mast til plåfisk. Okay, han prøver at slå der. Jeg går derhen. Så tager jeg der. Og så, hvad gør jeg så? Så skal jeg have af med alt det her. Før at jeg... kan vide, hvad fanden han... plan er. Han er ved at tage på tid igen. Skak. Jeg vandt igen. Han har jeg fået krammet på ham. Okay, nu taber jeg nok efter jeg har sagt det. Men vi prøver det samme struktur her. Jeg har, synes jeg har blandet held med dem. Altså. Sidste gang der faldt han jo faktisk for... Prøver at kræfte mig våge pelsen og lave den helt super forbudte queenside rokade her. Kan vi få koordineret noget som helst? Nogensinde. Og det ser godt ud det her. Ej, det ser godt ud. Skak. Jeg kan ikke pt, så jeg bliver nødt til, okay, der er en streg i regningen. Jeg skal have flyttet min dronning, flytter hende derhen. Han har lige mere lusk, jeg kunne ikke, så jeg ikke kunne slå her. Skak. Nå nej, ej, det virker jo ikke nu. Det virker jo ikke nu. Ej, nu bliver jeg bare kmæst. Skak med. Yes! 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 Han faldt for det! Nej! Nej, jeg skal ikke spille mere nu. Så heldig har man bare ikke lov til at være. Nej. Okay. Det var så fucking skak video nummer 2, hvor jeg ender op på 1992 point. Med en 5-3 sejr over en, der startede med at være rated næsten 2100. Nej. Nej, kun 2020, tror jeg. Men stadigvæk. Stadigvæk. Ha' det rigtig godt. Fucking skak.